Hey YouTube, i dag vil vi gerne vise vores byggeritest 2010 del 1. Vi starter med 10 hækshjul fra Tjansen. Yeah! Og så har vi 2 credit balls fra Hjem og Fix. Yeah. Så har vi en lille fontæne fra Tjansen. Og så har vi en lidt større fontæne fra Tjansen. Wow! Og så har vi vores hjemmelavede raket. Ja, det er ikke hjemmelavet raket, men det er bare en normal raket, hvor vi har bundet 3 hækshjul til. Vi kan se. Så kører vi. Hvor er den henne? Hvad fanden skete der der, mand? Hvor er den henne? Nå, det var vores raket. Hvor fanden? Tak YouTube, subscribe. Hej hej.